Søren Kierkegaard, øjeblikket nummer 9, indhold. Altså således står sagen 2, at idealerne skulle forkyndes, ellers er kristendommen i dybeste grund forfalsket. 3. En dosis livslede. 4. Vær pjat, og du skal se, alle vanskeligheder forsvinder. 5. At præsterne ærer menneskeædere og på den afskyeligste måde. 6. Præsten ikke blot beviser kristendommens sandhed, men han modbeviser den med det samme. 24. september 1855, S. Kierkegaard. Altså, således står sagen. Den 31. maj 1855. Den ene part er et menneske, der ved sin mangeårige forfattervirksomhed, sin hele tilværelse som offentlig personlighed, afgiver betryggelsen, garantien, for at være som ikke mange, måske som ingen anden her i landet, berettiget til at tale med om, hvad kristendom er. Den anden part er gejstligheden, som først var ordrig nok, så længe det galt om dette nemme at benytte den omstændighed, at en afdød måtte omtales til at hisse fruentimer og børn ved gravdeklamationer, men som derpå, da sagen blev alvor, på print indtog den dybeste tavshed. Men er med sandhedsvidners mod i skjulthed måske desto snaksommere. Angrebet på mig til bedste for sandhedsvidnerne, hvis tavshed fortjent derved retstilles til skue, besørges så af Københavnsposten og Flyveposten. Og er den dræbende spidse pointe i dette angreb, at jeg hedder Søren. Der manglede nu blot et, at også sandhedsvidnet biskop Martensen, hvis der skulle blive et nyt hurlumhej, så biskoppen, ligesom drengene nytårsaften, kunne mene at se sit snit, skriver en artikel imod mig, hvor pointen er, at jeg hedder Søren. Så må jeg i sejne ligge under for denne sandhedens magt, jeg forgæves vil søge at modstå, til sandt er det, jeg hedder Søren. Du, min elskede afdøde fader, at du således skulle blive min ulykke. Jeg har i ideen set sejret som sjældent noget enkelt menneske. Jeg har fortjent det, men jeg hedder Søren. Dog, jeg skal vel, ja, o Gud, glad og taknemmelig, finde mig deri, finde mig i afmagtens ariskab. Noget andet er, om det danske folk er tjent med, at der således arbejdes for at gøre det som folk latterligt, latterligt i enhver anden nations øjne, der blev vidne om, at det skal være et folk, hvor det eneste argument, der bruges imod ånd, er, at manden hedder Søren. Så gentager jeg, dette skal siges ved, hvis du ellers deltager, at lade være at deltage i den offentlige gudstyrkelse, som den nu er, har du bestandigt en og en stor skyld mindre. Hvor du end er, se dig for, du kommer ikke vel an i evigheden, hvis du ikke tager det alvorligere med religionens sag, end at du vil lade øjenforblændelse være din gudstyrkelse og deltage i at holde Gud for nar. Religion har man dog vel ikke for dette livs skyld, for at komme lykkelig og vel gennem dette liv, men for det andet livs skyld. I denne anden verden ligger religionens alvor, og fra denne anden verden lyder det Guds ord til dig som til mig, far ikke vil. Gud lader sig ikke spotte. Nej, han lader sig ikke spotte. Evigt tåler han ikke, hvad han ikke almægtigt vil forhindre at kunne ske i tiden. At man under navn af gudstyrkelse får lige det modsatte ud af, hvad kristendom er i det nye testamente, og at det er sket langsomt, snigende gennem århundrederne, kan undskylde, men ikke hjælpe dig. Lad dig i dag for alt ikke bedåre af præsterne. Tro du mig, eller se blot et øjeblik,
uhildet i det nye testamente, og du vil se, at kristendommen ikke er kommet ind i verden for betryggende præstene, blomstrende og fornøjelig næringsvej at berolige dig i din naturlige tilstand, men at den i forsagelse af alt kom ind i verden for ved evighedens rædsler at rive dig ud af den ro, hvor i du naturligt er. I hvad hidtil er sket, er der kun ét, som bringer mig til at gyse. Og jeg gyser af dig i det, jeg betænker, hvad jeg ved, at jeg ikke engang vil blive forstået, når jeg taler derom. Dette, som bringer mig til at gyse, er følgende. Mens mit liv, om end svagt, i sammenligning med de herliges, der have levet, dog udtrykker det i bekymring for sin sjæls frelse at kæmpe for evigheden, så står jeg omgiven af en samtid, der højst i egenskab af publikum interesserer sig for denne sag. I en flygtig stemning lader man sig måske gribe af, hvad jeg siger. I næste øjeblik bedømmer man det æstetisk. I næste øjeblik læser man, hvad der skrives mod mig. Så er man nysgerrig efter udfaldet osv. osv. Kort, man er publikum. Og ingen af dem falder det ind, at de jo ved at være mennesker, ære lige vilkår undergivende med mig, at også dem venter et evighedens regnskab, og at et er vist, at evigheden lukker sig for alt, hvad der i dette liv kun ville være publikum, ligesom de andre. Se, dette bringer mig til at gyse, at disse mennesker lever i den forestilling, at det er mig, der er i fare, mens jeg dog for så vidt evigt forstået er langt mindre i fare end de, at jeg kæmper dog for evigheden. Og jeg gyser af dig, når jeg betænker, at dette foregår i kristenhed, at disse samtidige altså ærer et samfund af kristne, der har 1000 på det nye testamente edfæstede lærere, og at så sandheden er, at disse mennesker ingen anelse have om, hvad kristendom er. Dette er gysligt. Det er gysligt for mig i den grad at få ret i, hvad jeg siger, om, at kristendommen slet ikke er til, og i, hvad jeg siger om, hvordan det hænger sammen med sandheds vidnernes forkyndelse af kristendom. At idealerne skulle forkyndes, ellers er kristendommen i dybeste grund forfalsket. Tag et andet forhold. Der er et ord, som lyder: det er en dårlig soldat, der ikke håber at blive general. Således skal det være. Hvis der skal være liv, begejstring i en armé, bør dette ord besjæle alle: en dårlig soldat, som ikke håber at blive general. Noget andet er, hvad erfaring fra slægt til slægt lærer, at af soldaternes uhyre masse bliver kun få endog blot underofficerer, men meget få løjtnanter, undtagelsesvis nogle enkelte stabsofficerer, aldeles sjældent endog som undtagelse en, der blev general. Vend nu forholdet om. Man går ud fra, hvad erfaringen lærer, hvad fra slægt til slægt sandes og sandes, og derpå taler man således: tåbeligt af en soldat at indbilde sig at blive general. Vær du fornøjet med at være, hvad du er, ligesom vi andre. Fornøjet med, hvad erfaringen lærer, og bestandigt de tusinde kun drive det til. Er dette ikke at demoralisere armeen? Således kristligt. I stedet for at forkynde idealerne, anbringer man, hvad erfaringen lærer, hvad alle århundreders erfaring har lært, at millionerne drive det kun til middelmådighed. Så anbringer man kristendommen beroligende. Nederdrægtige præsteløgn, men som betaler sig at anbringe kristendommen beroligende, i stedet for at den er i dybeste grund
opvækkende, uroligende. Man anbringer den beroligende. At stræbe efter idealerne er en tåbelighed, en dårskab, en galskab, er hovmod, indbilskhed, altså hvad Gud imodstår. Middelvejen er den sande visdom. Vær du rolig, du er fuldkommen lige som millionerne, og alle århundredes erfaring har lært, at længere driver man det ikke. Vær du rolig, du er som de andre, bliver salig ligesom alle de andre. En eufemisme, for du farer til helvede ligesom alle de andre. Men dette sande ville ikke skaffe præsterne penge. Det første betales brillant. Lever der så en enkelt, som ikke vil nøjes med, ikke beroliges ved den art salighed? Der vender hele massen, kommanderet af menighederne, sig imod ham, erklærer ham for en egoist, en rædsom egoist, at han ikke vil være som de andre. Det nye testamente får dog altid ret. Til denne enkelte kommer ganske rigtigt ind i de sande kristlige kollisioner, at hades af menneskene, fordi han vil være kristen. Kun at disse mennesker ære kostumerede som og titulerede kristne og anførte af, hvor højtideligt lærere, der have aflagt ed på det nye testamente. På den måde har man demoraliseret kristenhed ved at gøre lige det modsatte af at forkynde idealerne. Dog, hvad hjælper det? Hvad hjælper det, at man assisteret af præsteløgn for dette liv gjort let og bekvemt? Evigheden narer man ikke, og så stift som menneskeslægten står på sit at straffe, endog med livsstraf, det ikke at ville være som de andre, så urokket fastholder evigheden sit med evig fortabelse at straffe det at berolige sig ved at være som de andre. En dosis livslede. Som mennesket naturligt ønsker, hvad der kan være nære og opleve livsløsten, således behøver den, som skal leve for det evige, stadig en dosis livslede, for ikke at blive forgabet i denne verden, men meget mere ret lære at væmmes og kædes og ægles ved denne usle verdens dårskab og løgn. Her er en sådan dosis. Gudmennesket forrådes, forhånes, forlades af alle, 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 ikke en eneste, ganske bogstaveligt, ikke en eneste bliver ham tro. Og så bagefter, bagefter, bagefter er der millioner, som på deres knæ have valfartet til de steder, hvor for mange hundrede år siden hans fod måske satte et spor. Bagefter. Bagefter, bagefter, have millioner tilbedet en splint af det kors, på hvilket han blev korsfæstet. Og således er det altid forholdsvis i samtidighed, men bagefter, bagefter, bagefter. Man må så ikke væmmes ved det at være menneske. Må man således ikke væmmes ved det at være menneske? Endnu en gang. Må man ikke væmmes ved det at være menneske? Til disse millioner, der på knæ valfartede til hans grav, denne mennesketrængsel, som ingen magt formåede at splitte ad, der behøves blot et.
at Kristus kom igen, og alle disse millioner ville snart få fødder at gå på for at smøre haser, hele trængslen være som blæst bort, eller den ville som masse i oprejst stilling styrte ind på Kristus for at ihjelslå ham. Den Kristus, det apostlen, det et hvert sandhedsvidne begærer som det eneste er, efterfølgelse. Det eneste menneskeslægten ikke finder behag i eller har smag for. Nej. Tag farerne bort, at vi kan komme til at lege, så præsterer menneskeslægtens bataljoner og vemmelse det forbavsende i efterabelse. I stedet for Kristi efterfølgelse træder så, uvemmelse, de hellige abekattestreger under vejledning og kommando af, uvemmelse, edfæstede præster, der gør tjeneste som sergeanter, løjtnanter osv., ordinerede mænd, der altså have en hellig ånds særdeles bistand til denne alvor. Kapiteloverskrift. Vær pjat, og du skal se, alle vanskeligheder forsvinder. Dersom jeg ved dette råd mente at skulle belære slægten om, hvad den fremtidige har at gøre, måtte jeg rigtig nok siges, og efter en uhyre målestok at komme bag efter. Ti det er her i, at der nu med afgjort held og sejrrig fremgang er praktiseret gennem århundreder. Mens enhver højere opfattelse af livet, således endog det bedre i hedenskabet end sige kristendommen, ser sagen på den måde, at opgaven for mennesket er at stræbe efter at være i slægtskab med guddommen, og at denne stræben gør livet vanskeligt. I samme grad vanskeligere, som der stræbes alvorligere, kraftigere, mere anstrengende, er i tidernes løb menneskeslægten blevet af andre tanker om livets betydning og opgaven. Kløgtig som menneskeslægten er, har den afluret tilværelsen, dens hemmelighed, er kommet under vær med, at hvis man vil have livet gjort let, og det er just det, man vil have, da er dette nemt gjort. Man behøver blot mere og mere at ubetydeliggøre sig selv. Det at være menneske, så bliver livet lettere og lettere. Vær pjat, og du skal se, alle vanskeligheder forsvinder. Der var en gang, da kvinden forholdt sig til sig selv i sin forestilling om sin følelse. En sorg var nok for at afgøre hendes liv for hele livet. Den elskede død eller hans utroskab. Det var nok. Hun forstod det så som opgaven at være tabt for dette liv. Hvad når det konsekvent skal gennemføres? Hvad når det konsekvent skal gennemføres, giver lange, lange indvortes kampe og anfægtelser, foranlediger mangt et smertefuldt sammenstød med omverdenen. Kort gør livet vanskeligt, og derfor hvortil alle disse vanskeligheder. Vær pjat, og du skal se alle vanskeligheder forsvinde. Den elskede død eller hans utroskab bliver så i det højeste en lille pause, omtrent som det på et bal at sidde en dans over. En halv time efter danser du med en ny kavaler. Det ville jo også være kedeligt at danse hele natten med én kavaler, og hvad evigheden angår, er det jo ret hensigtsmæssigt, at man ved, at der venter en flere kavalerer. Ser du, alle vanskeligheder forsvinder, livet bliver fornøjeligt, oprømt, mundret, let, kort. Det er en herlig verden at leve i, når man blot ved at skikke sig rigtigt i den, ved at være pjat. Der var en gang, da manden forholdt sig til sig selv i en stor forestilling om det at være karakter. Man havde grundsætninger, som man for ingen pris svigtede eller slap. Ja, man lod hellere sit liv
udsatte sig hellere hele livet igennem for enhver mishandling, end at give det mindste efter i sine grundsætninger, fordi man forstod, at det at give det mindste efter i forhold til grundsætninger er at opgive dem. Og det at opgive sine grundsætninger, at opgive sig selv. Herved blev livet naturligvis idel vanskelighed. Og derfor, hvortil alle disse vanskeligheder, vær pjat, og du skal se alle vanskeligheder forsvinde. Vær pjat. Hav i dag en anskuelse, i morgen en anden, så igen den, du havde i forgårs, og så igen en ny på fredag. Vær pjat. Gør dig selv til flere, eller udparceller dit selv. Hav ene anskuelse anonymt. Hav en anskuelse anonymt, en anden med navn, en mundtligt, en anden skriftligt, en som embedsmand, en anden som privatmand, en som din kones mand, en anden i klubben. Og du skal se, alle vanskeligheder forsvinde. Du skal se, du vil, mens alle karaktermennesker og i samme grad mere som de mere vare karaktermennesker have fundet og bevidnet, at denne verden er en middelmådig, en ussel, en jammerlig, en fordærvet, en ond verden, kun beregnet på slyngler eller på pjat. Du skal se, du vil finde, at denne verden er en herlig verden, ganske som beregnet for dig. Der var en gang, da mennesket forholdt sig til sig selv i en uendelig forestilling om det at være kristen. Da han gjorde alvor med det at afdø, det at hade sig selv, det at lide for læreren, og nu fandt livet således vanskeligt, ja, således kvalfuldt, at selv de hårdførste næsten segnede under disse vanskeligheder, krympede sig som orme, og selv de ydmygste ikke var langt fra at fortvivle. Og derfor, hvortil alle disse vanskeligheder? Vær pjat, og du skal se alle vanskeligheder forsvinde. Vær pjat, og vær så enten selv præst, provst, biskop, der i kraft af hellig ed på det nye testamente, en gang om ugen i 3 kvarter pjatter noget højt. Men for resten giver alt højere en god dag. Eller vær selv lægmand, der i 3 kvarter opløftes af det høje, som præsten i 3 kvarter pjatter. Men for resten giver alt højere en god dag, og du skal se alle vanskeligheder forsvinde. Forfalsk så i dybeste grund Guds eller kristendommens betragtning af dette liv. Lad det være dig kendet på, at vejen er den rette, den Gud velbehagelige, at den lige stik mod Guds ord er let, og du skal se alle vanskeligheder forsvinde. Denne verden bliver en herlig verden, herligere og behageligere og lettere med hvert århundrede, der leves på den måde. Og vær ganske ugeneret, tro mig, der er ingen, du behøver at undse dig for. Hele kompaniet er af samme bonitet. Lovtalen derfor dig beredt, lovtalen over din klogskab. Lovtalen af de andre, der ved at holde lovtale over dig, hvor klogt beregnet, holde lovtale over sig selv, og som derfor kun da ville fordømme dig, hvis du ikke var som de andre. At præsterne ærer menneskeædere og på den afskyeligste måde. Hvad man forstår ved menneskeædere, ved vel enhver, er jo sagt med ordet. Man gyser ved at læse eller høre om dette frygtelige, at der lever vilde, som slår deres fjender ihjel for at æde dem. Man gyser. Man er tilbøjelig til at fragå slægtskabet med den sort væsener, at de ærer mennesker. Jeg skal nu vise, at præsterne ærer menneskeædere og på en langt afskyeligere måde. Hvad er det nye testamentes kristendom? Den er den lidende sandhed i denne middelmådige, jammerlige, syndige,
onde, ugudelige verden må, det er kristendommens lære, sandheden lide. Derfor er kristendommen den lidende sandhed, fordi den er sandhed og er i denne verden. For den led derfor den stifter, ikke blot døden på korset, men hans hele liv var fra først til sidst lidelse. For den led apostlen, for den sandhedsvidnet, og kun ét forlangte frelseren, hvilket samme efter ham atter apostlen, sandhedsvidnet, forlangte som det eneste. Efterfølgelse. Men hvad gør præsten? Denne studerede mand, han er da ikke gal. At følge dem efter, det var også et forslag at gøre en klog mand. Så måtte der da først være foregået den forandring med den kloge mand, at han var blevet gal, inden det kunne falde ham ind at indlade sig på slikt. Nej, men lod det sig ikke gøre at skildre disse herlige lidelser, at forkynde som doktrin deres lære, lod det sig ikke gøre, og således at det kastede så betydeligt af sig, at en mand, der ønsker at nyde livet, kunne leve deraf, gifte sig derpå, avle børn, som ernæres derved, citat slut, som præsten siger. Dette vil sige, er det ikke muligt at gøre de herlige i penge, eller at æde dem med kone og børn, leve af at æde dem. Se, der har du menneskeæderen. At præsterne ærer menneskeædere, I afdøde herlige. Dette er i den dyre verden, som man apart på teori kalder menneskeverdenen, æder skæbne i livet og efter døden. At ædes, mens I leve, ædes I af samtidighedens utøj. Til sidst slår man æder ihjel. At ædes. Æder skæbne i livet er efter døden. At ædes. Mens I leve, ædes I af samvittighedens utøj. Æder skæbne i livet og efter døden at ædes. Mens I leve, ædes I af samtidighedens utøj. Til sidst slår man æder ihjel, og når I da ærer døde, så tager de rette menneskeædere fat. Præsterne, der leve af at æde æder, som der i husholdningerne i slagtertiden nedsaltes forråd for vinteren, således har præsten de herlige, som måtte lide for sandhed i saltmadstønden. Præsten har skudt Jesus i saltmadstønden. Forgæves råber han den afdøde. Følg mig efter, følg mig efter. Det var en god snak, svarer præsten. Nej, ti du bare stille og bliv, hvor du er. Hvilket nonsens at forlange, jeg skulle følge dig efter. Jeg, som jo just skal leve af at spise dig, og ikke jeg alene, men min kone og mine børn, jeg skulle følge dig efter, måske selv blive et offer, i stedet for ved at leve af dig eller æde dig, at gøre den brillianteste karriere og tjene penge som græs til mig og kone og børn, da du skulle blot se det trives, så det er en fornøjelse at se dem, også kannibaler. Dette er menneskeæderi, og er det på den afskyeligste måde, hvilket jeg nu skal vise. Et. Kannibalen er en vild, præsten en studeret, en dannet mand, hvad der gør det afskyelige langt mere oprørende. 2. Kannibalen æder sin fjende, anderledes præsten. Dem han æder, giver han sig udseende af i højeste grad at være hengiven. Præsten, just præsten,
Han er hine herliges mest hengivende ven. Hør ham blot, hør hvorledes han kan skildre deres lidelser, foredrage deres læger. Fortjener han ikke en sølv bordopsats, et ridderkors, en hel besætning af broderede lænestole, et par tusind mere om året, han, denne herlige mand, der selv bevægede ind til tårer, således kan skildre de herliges lidelser. Se, således er kannibalen ikke. Han vedgår åbenlyst, at han er en menneskeæder, og han kalder sig ikke dens ven, han æder, men kalder ham sin fjende og sig hans fjende. Præsten derimod dølger det så omhyggeligt som muligt, at han er en menneskeæder. Som krokodillen, når den ynksomst græder, dølger det ved at give sig udseende af at være dens mest hengivende, den, just den, han æder. Ved ed forpligter præsten sig på det nye testamente, altså til efterfølgelse, til at følge verdens frelser efter. Og så giver han efterfølgelsen en god dag, men lever med familie af at æde ham, at skildre hans lidelser, at foredrage hans lære som doktrin, givende sig udseende af at være den korsfæstedes sande, hengivende disciple. Du skulle hørt ham i søndags. Det er en sand Kristi disciple, den mand, sådan han kan skildre Kristi lidelser og vidne. Fortjener han ikke fløjls forstykke og stjerne og tusinder om året? 3. Kannibalen gør det kort og godt af. Vild farer han op, bemægtiger sig sin fjende, slår ham ihjel, spiser lidt af ham. Så er det forbi. Så lever han igen af sine sædvanlige næringsmidler, indtil atter vildheden kommer på ham mod hans fjender. Anderledes med præsten, som menneskeæder. Hans menneskeæderi er velbetænkt, snilt anlagt, beregnet på ikke at have andet at leve af for hele livet. Og at det, man har at leve af, skal kunne ernære en mand med familie, således at det år for år kaster mere af sig. Hyggeligt er præsten indrettet i sin landlige bolig. Også ved udsigten til det vinkende avancement. Hans hustru triveligheden selv. Og hans børn ikke mindre. Og alt dette skyldes de herliges lidelser. Frelseren, apostlen, sandhedsvidnet. Det er dette præsten lever af, dem han æder, dem med hvilke han i glad livsnydelse mader sin kone og sine børn. Han har disse herlige i saltmadstønden. Deres råb, følg mig efter, følg mig efter, er forgæves. En tid må han måske værge sig mod dette råb, at det ikke i forbindelse med eden, han har aflagt, kommer til at gøre et forstyrrende indtryk på hans hele negoti. I årenes løb bliver han så hærdet mod dette råb, at han slet ikke hører det mere. I begyndelsen er det måske med en vis undseelse, at han hører sig kaldet en sand Kristi disciple. I årenes løb er han blevet så vant til at høre det, at han selv tror, han er det. Således dør han, så grundfordærvet, som det er muligt, et menneske kan blive det, og begraves så som sandhedsvidne. Præsten ikke blot beviser kristendommens sandhed, men han modbeviser den med det samme. Overskrift.
der gives kun et forhold til åbenbaret sandhed, at tro. At man tror, lader sig kun bevise på én måde, ved at være villig til at lide for sin tro. Og graden af ens tro bevises kun ved graden af ens villighed til at lide for sin tro. På den måde kom kristendommen ind i verden, betjent af vidner, der var villige til ubetinget at lide alt for deres tro. Og virkelig også kom til at lide at ofre liv og blod for troen. Deres tros mod gør så sit indtryk på menneskeslægten, som foranlediges til følgende slutning. Det, der kan begejstre mennesket til således at ofre alt, våge liv og blod, det må dog være sandhed. Dette er beviset, som førtes for kristendommens sandhed. Nu derimod er præsten så god at ville gøre det til næringsvej. Men næringsvej er dog vel lige det modsatte af at lide, at ofres, hvor i beviset ligger. At bevise kristendommens sandhed deraf, at der har levet mennesker, som have ofret alt, våget liv og blod for kristendommen. Altså, bevis og modbevis på én gang. Beviset for kristendommens sandhed af, at man har våget alt for den, modbevises jo eller mistænkeliggøres ved, at præsten, som foredrager dette bevis, gør lige det modsatte. Ved at se de herlige sandhedsvidnerne våge alt for kristendommen, foranlediges man til den slutning, kristendommen må være sandhed. Ved at agte på præsten, foranlediges man til den slutning, kristendommen er nok ikke sandheden, men profitten er sandheden. Nej, det bevis for, at noget er sandhed, er villigheden til at lide for det, lader sig kun føre af en, der selv villigt lider for det. Præstens bevis, at bevise kristendommens sandhed deraf, at han tager penge for, har profit af, lever af, med familie jævnt avancerende, lever af, at andre have lidt, er selvmodsigelse, er kristligt snyderi. Og derfor skal præsten kristeligt stoppes, som man borgerligt taler om at stoppe en tyv, og som der er blevet råbt hep efter en jøde, således skal det så, indtil man ingen præst mere ser, blive råbt efter præsten, stop tyven, stop ham, han stjæler, hvad der tilhører de herlige, hvad de have fortjent ved deres edle uennyttighed, men hvad de ikke fik, lønnet med utak, forfulgte, ihjelslagne, det stjæler præsten ved at tage deres liv til indtægt, at skildre deres lidelser, bevise kristendommens sandhed af hine herliges villighed til at lide for den. Således stjæler præsten fra de herlige, og så bedrager han den enfoldige menneskenes mængde, som ikke har evne til at gennemskue præstens trafik. At han beviser kristendommens sandhed, og med det samme modbeviser den. Hvad under da, at kristendommen slet ikke er til, at det hele med kristendommen er galimatias, når de, der ærer kristne, ærer det i tillid til præstens bevis, at noget er til præstens bevis, antage, at kristendommen er sandhed i tillid til præstens bevis, at noget er sandhed, fordi en er villig nok til at have profit deraf, og måske endda raffinerende tager den profit mere at forsikre, at han er villig til at lide. I tillid til dette bevis, at antage kristendommens sandhed,
er lige så meningsløst, som at anse sig selv for en velhavende mand, fordi man har mange penge mellem hænder, som ikke tilhører en, eller fordi man ejer en del seddelpenge, udstedte af en bank, som intet valuta ejer. Og således endte øjeblikket nummer 9 af Søren Kierkegaard. Og så er der kun et øjeblik tilbage, det er øjeblikket nummer 10, det sidste, der udkom, som ikke udkom, men som lå trykfærdigt ved Søren Kierkegaards død. Og det blev udgivet efter Søren Kierkegaards papirer, Universitetsbiblioteket, titelbladets fod mangler. I manuskriptet står kun under en streg Reitzel SK. Og det læser vi i den næste og sidste video i denne serie af oplæsning af øjeblikket. Tak til Søren Kierkegaard. Tak.